Oliver, Kjærsgaard, Rundbak og Greve. Urbane 2, Rasmus Varberg, Kvik. Urbane 3, ranglistens nummer 10, hernede i min søby, er fra Thule. Urbane 4, det er ranglistens nummer 1, Jens Lee Fuhrmann fra Hovedstaden. Vi er altså i dette heat i en 7-38 sekunder. Ja, ja, ja! Come on! Vi er hjemme i Fuhrmann, så tidligere siden 29-51. Kan han forbedre den tid? Skal vi under 30 igen? Skal vi have flere baner under de 30 sekunder?